Ja, den var svær. Altså, jeg synes, at det har været sådan... Jeg tror, at RUC skal prøve at tænke lidt over, hvordan de... Som jeg ser det, og det kan være det helt forkert, men RUC lider måske lidt under at være et universitet, som det kan være det forkert, det her noget jeg har hørt, men at det er mere rettet mod, at man skulle være gymnasielærer. Det var sådan, at det var måske i gamle dage, så man fik ligesom de her 2 fag, 2 specialiserede retninger, som man skulle have sideløbende, så man kunne blive gymnasielærer. Og det tror jeg, at de skal prøve at tænke, det tror jeg, man skal lige prøve at tænke forfra, og lige sige, hvordan kan vi gøre det på en anden måde. Jeg tror ikke, det passer så godt ind i samfundet nu her. Og den anden ting, jeg tror, at RUC lider lidt under, det er, at de har rigtig svært ved, og de er ikke tæt nok bundet sammen med erhvervslivet og arbejdsmarkedet, som jeg ser det i hvert fald. Hvor at for eksempel et sted som DTU er utroligt tæt bundet sammen. Altså, det kan både være en force, det kan også være det kan selvfølgelig også være en hindring i nogle henseende. Men jeg tror i hvert fald, at man skal prøve at arbejde lidt der. Så jeg tror, at i fremtiden skal RUC nok prøve lige at tænke lidt over det. Jeg har indtryk af, at RUC det er ved at blive så stort, at det skal udvides lidt i forhold til, som man siger, hvis de har for meget fokus på kun at uddanne sig til gymnasielærer. Så er de nødt til også at få skubbet sig ind i nogle andre retninger, end måske kigge lidt bredere. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg har hørt, det kan sikkert være det forkert, men jeg ved ikke, om det er. Det synes jeg helt klart, det har, fordi jeg synes, der skal være alternativer til sådan en mere standard konservativ kode. At der er både fordele og ulemper ved at være meget projektorienteret. Også noget, vi har talt om i vores kulturfag og sådan noget. Men at det helt klart har sin berettigelse, også fordi vi kan ikke alle sammen det samme. Så der er ingen grund til at tro, at alle mennesker skal kunne få noget ud af at gå herud. Nej, fordi man kan sige, at der er også sindssygt mange svagheder. Altså, hvis ikke man har det, så tror jeg bare, man får et virkelig ensporet samfund. Altså, hvis ikke der er begge dele. Altså, ja, det er at afspejle den forskellighed, der også er i folks ønsker om uddannelse. Så ja, det har vi berettigelse lige så meget som alle uddannelser. Men jeg synes lidt, RUCs berettigelse er måske også at skabe et alternativt universitet, som lidt af en form for alternativ til KU, og som gør tingene på nogle andre måder, end KU gør det. Så jeg tænker måske også lidt, at de også kommer til ligesom at bruge mere i fremtiden. Ja, det synes jeg. Også så, at man har et alternativ. Så hvis man er den der meget sociale person, som gerne vil have nogen at spare med, så har man en mulighed for at gå på et slags universitet, som støtter det. Og samtidig sådan en type person, der godt kan måske have nogle lidt skæve tidspunkter at arbejde på osv., så kan man fordybe sig alene. Jeg tror samtidig også, at samfundet vil overgå fra den her, der har senest har været meget sådan stor fokus på individet, og at man skal sådan dygtiggøre sig som individ, og så kan man få store jobs. Og jeg tror, at vi i samfundet er ved at indse, at man kan ikke skabe en by alene. Altså, det tager samarbejde mellem flere personer, og teams er ikke gode bare fordi, at der sidder en hel masse eksperter i det samme team. De er også nødt til at have nogle værktøjer til at samarbejde på tværs af de fag, som de så har specialiseret sig indenfor. En lige så vigtig rolle som andre universiteter, fordi man kan ikke skulle sammenligne RUC med en gadefejer, men en gadefejer er lige så vigtig som en ingeniør er, som vi bliver, for at et samfund kan fungere ordentligt. Så derfor på lige fod med andre universiteter. Nok altid nok være der som alternativ, men jeg synes, at jeg tror, de er nødt til at gøre noget ved den der basstruktur. Jeg tror, de er nødt til at specialisere sig lidt mere. Det er sådan det, folk vil have i dag, folk kræver i dag, og der er utrolig mange udgår, som jeg har forstået på det næste brug her, der er ked af, at de ikke kan bruge deres bas til at komme videre i andre uddannelser bagefter. Så netop er specialiseret og måske har brugt mere tid på en retning, ikke? Og der tror jeg, at RUC har en udfordring i fremtiden. Kunne jeg forestille mig. Jeg ved ikke, om det er gruppearbejde ting. Det er jo selvfølgelig en ideologisag.